Withdraw. Hvorfor trykker jeg på det? Og 500 taxa. Yes, så er det da slut med de der lampedatier. Yes, der var en, der skrev på min YouTube. Jeg kan ikke huske, hvordan man stjæler en taxa, men det man skal blive ved med at holde F. A car will be with you soon. Hvor de prøver, man skal holde F inden for at stjæle taxa. Vi kan lige køre. Jeg mener ikke, man tjener ikke særlig mange penge på at køre taxa, men det er da også en måde, jeg kan lave penge på. Nej, det var der ikke. Okay, where are we going? Exit F. Det gør man da i hvert fald ikke. Holder F inde. Nej, det gør man da ikke i hvert fald. Stjæler ikke taxa bare ved at trykke F. Where are we heading? Okay then, as you wish. Yes, det kan man også gøre. Der er ingen grund til at dræbe ham egentlig. Lad ham bare leve der. Yes, det gør man i hvert fald ikke. Det må jeg lige finde ud af, hvad man trykker. Der er to politibetjente, der kører rundt den vej her. Ja, ved du hvad, jeg tror, jeg skal stikke af ned her. Og hvordan nu man får en tur, tryk på E. Og E er horn. Kommer der noget hjælp op? Yes, hvordan bestiller jeg en tur? Aner det ikke. Q. Nej. V. Kør. Nej. Der. Nej. E. Horn. Ja. Nej. T. Chat. Det er hy. Hej. V. B. Nej. X. Nej. Z. Okay. Z, det er hvem der er på serveren. Yes. Vi er fire på serveren. Z, C, B, N. Nå, N. Det var M. Nej, hvor er jeg til? Det skal jeg til at søge. Det ved jeg ikke.
hvordan man gør det. 1, 2, 3, 4, nej, 5. F1. F2. Record. Ja, det aner jeg ikke. Yes, jeg vil sætte GPS tilbage hertil. Jeg har lidt problemer med at komme ud af havneområdet på den rigtige måde. Eller har de lavet det om? Nå, den åbner så ikke, eller hvad? Nej. Det kan man måske ikke i GTA Online. Man kan måske ikke køre taxa. Det tror jeg godt, man kan. Man kan måske ikke køre de taxaturer i GTA Online. Det tror jeg nu godt, man kan. Men det vil jeg lige søge på, når jeg tømmer mit hukommelseskort. How to drive taxa in GTA 5 online. Der plejer, når man stjæler taxa, der plejer at poppe noget hjælp op og fortælle, hvad for en knap man skal trykke på. Nej, taxa kan man ikke gemme der. Yes, jeg er tænker på, det er mine amerikanerbiler her. Og mine muskelbiler, og så har jeg den der surfer her. Men jeg har en den der Karin eller andet, som er en, ligner en van, men er en muskelbil. Jeg tænker simpelthen på, at jeg bytte den ud med den. Nu sætter jeg ikke GPS, men heroppe. Nej, deroppe har jeg alle mine mærkelige biler, varevogn og alle mulige mærkelige biler. Så jeg går sammen med de mærkelige biler deroppe. Men det er altså mit, der hvor jeg sådan officielt bor, det er mit penthouse. Det er heroppe, hvor stripklubben og alle mulige mærkelige, det er der, jeg har en penthouse-lejlighed. Det er der, jeg bor sådan officielt. Jeg har også en lejlighed hernede ved mit CEO-kontor. Det er faktisk de eneste to boliger, jeg har, men det er den største heroppe, det her, jeg bor sådan officielt. Og det er klart, det er ikke deroppe, jeg skal have mine mærkelige skrammelbiler. Det er det ikke. Jeg har altså stjålet nogle underlige biler og varevogne og mærkelige, og jeg bruger flere hundrede tusind, så... Men de må lige stå deroppe. Oha, det siger, ved du, jeg tror simpelthen, det var en den er væk. Jeg tror simpelthen, det var en lampedatafejler. Der er 48 minutter, vi kan godt stjæle en bil. Jeg tror, de der fejlerne, de er her stadigvæk. Så jeg kan flytte den her senere. Det er 9.500. Det var en Ubermark Scion. Det var det ikke. Yes, det var det ikke. Kommer han til hjælp. Ved du hvad, nu gider jeg ikke det her. Yes, jeg er så langsom. Langsomt og til at trække mit våben. Jo, hvad er nu det?
Det kan godt være en lampedage fejler. Nej, du er en übermark. Ja, nu er der helt kaos i det her. Nu er jeg også efterlyst. Det var helt kaos her. Politiet kommer også. Yes. Jeg må lige prøve at gemme mig derop. Det var vist heroppe omkring. Yes, jeg tror ikke man sådan lige man bliver fundet her. Nej, de kan selvfølgelig se mig derude fra gaden af, det kan de. Ja, de kan se mig der, der er en indkørsel rundt her. Jeg mener her. Jeg tror ikke man kan komme derhen, kan man nok. Ja, her kan de se mig. Det kan simpelthen være, at det her er simpelthen et bedre gemmested. Her kan man kun ses, hvis de kommer ind. Hvis de går ind og kigger her. Det er jo ikke noget dårligt gemmested det her. Men klokken er 11 om aftenen nu, og yes, det er mange timer, hvis jeg skal spille til mandag aften. Så jeg skal bare tage det helt roligt. Det vil altså gøre det meget sjovere. Hvis jeg kunne kende vejene. Yes, jeg vil køre det op til min penthouse der, det store telt. Eller nu hvad? Det ligner sådan et telt. Der er det selvfølgelig ikke. Det er... Ja, oppe i, jeg tror det hedder Vinewood. Eller andet, jeg ved ikke. Jeg kender ikke engang navnene på byområderne, så... Kender jeg godt. Det her jeg har kørt så mange gange, jeg kører bagom her. Det er altså det sjovere, hvis man kender vejene i byen her. Man skal selvfølgelig efterlyses, når man kører for rødt. Og hvis politiet ser det, der skal man selvfølgelig blive efterlyst. Det burde man. Politiet ser, at man kører over for rødt lige i nærheden, så skal man selvfølgelig blive efterlyst. Man kan køre over for rødt lige, når holder en politivogn lige ved siden af. Det er ikke særlig realistisk. Jeg tror ikke, der vil være nogen politibetjent i verden, der ikke vil køre efter dig, hvis du kører over for rødt lige foran en politibil. Det er der ikke nogen lande i verden, man kan gøre, tror jeg. Der lige være et eller andet mærkeligt sted i Afrika. Det tror jeg ikke, der er nogen lande i verden, du kan gøre det.
Jo, så skal du være på en diplomatbil med blå plader eller noget andet der. Tror jeg, du blev stoppet alligevel. Om du så var på en diplomatbil med Mercedes til 2 millioner på blå plader, så tror jeg, politiet vil stoppe dig alligevel. Selvom de ikke kan give dig en bøde, så vil de stoppe dig. Og spørge, hvad fanden du har gang i på for rødt. Det skal man i hvert fald gøre. Man skal overholde færdselsreglerne, selvom man måske ikke kører så godt bil. Så det er i hvert fald, hvad man skal overholde ens vigepligt og holde for rødt, selvfølgelig godt ikke. Og så skal man overholde, overholde færdselsgrænsen, og hvis man ikke kører så godt bil, så skal man selvfølgelig ikke køre så stærkt. Så man skal selvfølgelig heller ikke køre så langsomt, at man er til fare for trafikken. Og så skal man tage hensyn til andre bilister, holde tilbage og give plads og sådan nogle ting. Så burde det ikke gå helt galt, hvis man gør det. Yes, jeg har jo aldrig haft kørekort til bil. Jeg er 52 år gammel, så jeg vil rigtig gerne have et kørekort til bil. Fordi jeg tænker måske på at tage kørekort til lastbil. Til et rigtig stort lastbil. Det koster altså håb. Der er simpelthen et trin ned her, tror jeg. Det har jeg ikke set. Se, der er et trin ned her. Det har jeg ikke set før. Der er altså ikke flat her. Der er et trin her. Nej, et kørekort til lastbil koster 30-40.000, så det er ikke sådan lige noget, jeg kan gøre. Og jeg skal jo lige have et kørekort til en lille bil først. Og jeg vil også have en, skal jeg køre lastbil, vil jeg også have en lille bil. Yes, kan du se her? Ja, fordi når man henter lastbil og last, det kan være midt om natten ude i industrikvarteret og alle mulige mærkelige steder kl. 4 om natten. Der kan jeg altså ikke møde op der på en cykel. Nej, det er den her, jeg tænkte på. Det her er altså en muskelbil. En Cheval Picador. Som jeg også, men jeg har puttet lidt ting på, så jeg har sat den på min mangelliste, tror jeg. Fordi jeg har opgraderet, det har jeg på min mangelliste, fordi jeg har sat ting på den. Når jeg opgraderer på den, så får jeg ikke den rene gadepris. Yes. Men den vil jeg køre derned. Det her, det er en, jeg gør næsten 1 million for den her. Jeg er ikke begynder at sælge mine biler, det er mine dyre biler her. Den kan jeg jo bruge, når jeg har min natklub, så det er min direktørens for natklubs bil. Yes, den her surferbane ryger så herind. Jeg har jo 5 garager med 10 hver, det er 50 biler, jeg kan have. Men en af garagerne, de 10 af dem, bliver brugt kun til stjålne biler, det vil jeg. Så jeg har faktisk kun 40 biler. Yes, jeg kører lige, den her kører lige ud. Og så vil jeg lige ordne... Jeg ved ikke, hvordan røde der bil, hvad det er for noget, det må jeg lige tjekke. Kommer jeg helt i tvivl, har jeg solgt en bil, den er på 57 minutter. Det har jeg simpelthen ikke fået solgt en bil, jeg må lade sælge bilen nu. Jeg ved ikke, hvad det her er for noget. Bare en, der skal sælges. Nej, det er en Chevrolet Fugitive, som jeg tror jeg beholdt. Next, det er alle mine biler, og der er plads til en bil her.
en bil har jeg plads til her. Det må jeg rode mig nu, ved du, jeg skal simpelthen have selv bil. Men nu er jeg lidt rodet, nu har jeg den her, jeg kan ikke tage en bil og sælge den, og så beholde den her ude her, det kan jeg ikke. Jeg bliver nødt til at kunne aflevere den her. Det her er en muskelbil, jeg kører, ja, hvis jeg mister så lige 20 minutter, det er ikke noget, der går noget ved. Ja, så skal jeg til, og hvis jeg kører ned og stiller den her, og sælger en bil, så skal jeg op og hente den en gang til. Det kan jeg selvfølgelig også gøre. Jeg skal ikke lave noget alligevel. Jamen, det gør vi så. Kører ned og tager en bil til sælgeren, og så kører jeg tilbage og henter den her. En gang til. Synes jeg, det vil jeg gerne beholde. Den er sådan lidt sjov. Det er en muskelbil. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har opgraderet på. Den kører mig for fint. Yes. Og jeg tager en bil herfra og sælger, så ryger jeg den tilbage igen, jo. Tager selvfølgelig sådan en her til 9.500. Så er den røget tilbage igen. Og kører selvfølgelig forsigtigt ned, når jeg skal ned og sælge, så kan køre det. Kører jeg sindssygt. Jeg laver 500 kroner skade, så er det et par hundrede jeg mister hver eneste gang. Jeg skal selvfølgelig køre ned uden skade. Det er den, der er allermest værd her. Kald efter mekanikeren. Jeg kan bare ikke huske, hvad den sådan lige hed. Det må jeg lige finde ud af. Yes, så er der 48 minutter. You threw to your garage. You need me to bring you a ride? Ja, det er mit penthouse. Det er deroppe står min surfer nu.